I dag pakkede 5 medarbejdere hos 3F Silkeborg den røde fane og kørte mod Tange. Her blev den pakket ud igen, og gruppen tilsluttede sig alle de andre 3F'ere, der var mødt op for at demonstrere foran Danroots. Virksomheden har sin overenskomst i orden med 3F, men den bruger underleverandører, der underbetaler sine ansatte. Bent Madsen fra 3F Bjerringbro har forsøgt at forhandle med virksomhedsejeren, men det er ikke lykkedes at få en aftale på plads. Der er jo en overenskomst. Hvad får de? Bent, du må have sat dig i overenskomst. Ved du det? For de 5 medarbejdere fra 3F Silkeborg er det vigtigt at bakke op. Fordi at vi kæmper for løn og arbejdsforhold herude, altså gode løn og arbejdsforhold. En virksomhed som den her, hvor det entrerer med udenlandske medarbejdere til 70 kroner i timen, det kan vi ikke stå mål med her i Danmark. Det skal vi heller ikke finde os i. Det er vi, fordi det er en vigtig, kamp for os alle sammen, og så selvfølgelig også for at bakke op om en god naboafdeling. Og afdelingsformanden for Bjerringbro er også taknemmelig for opbakningen. Jamen det betyder helt, helt vildt meget, at man kan mærke, at der er opbakning til den opgave, vi alle sammen har, og at det er en fælles opgave, vi har i hele fagforeningen. Så opbakningen både fra andre afdelinger, og at der er stor opbakning i forhold til vores egen lokale tillidsfolk og sådan nogle ting, det gør rigtig, rigtig meget, og er dejligt i forhold til alt det hårde arbejde, der er med at få sådan nogle ting heroppe at stå. Så stor tak til alle sammen. Han er i bilen.